Vi får heldigvis ikke huller i tænderne, vel? For hvad er det, din mor arbejder med? Eller hvad er hun uddannet som? Hun er tandplejer. Jeg er nemlig uddannet tandplejer, ikke? B. B. Smager kyllingen godt? Ja. Det var godt. Vi fik vand i næsen. Vand i næsen? Ja. Det var ikke så godt. Hvad skal I så lave, når I er færdige med at spise? Amalie, hvis ikke du er færdig med at spise, vil du så ikke lige sætte ordentligt på den sofa der? Tak. Jeg troede egentlig også, I havde sagt tak for meget, fordi jeg havde jo ikke engang tørret jeres mund og fingre. Eller det havde I selv. Tak for mad. Velkommen, velkommen. Hvad skal I lege? Vi skal ikke lege. Vi skal ikke lege? Nej, jeg skal se på iPad. Nå, vær lige sød ved Carla. Carla er lidt syg i dag. Vi har haft Carla til dyrlægen i dag, ikke? Carla lige pludselig så skræk Carla inden for Amalies værelse af. Og vi ved ikke, om hun er blevet stukket af en vips. Men lige pludselig kastede hun op 2 gange, og hun har frået om munden og rystet over det hele. Og hendes pels var helt våd og sved. Så vi ringede akut til dyrlægen og kom til inden for 5 minutter. Og ja, han har så lyttet på Carla her og tjekket hende. Og ja, hun har sovet lige, så hun kunne have for dyrlægen ved middagstid. Og så skulle vi ringe til dyrlægen kl. 16 og se, hvordan det gik. Og der sagde vi så, hun var træt. Men hun spiser og drikker ikke endnu. Men det kan jo være, hun har noget kvalme, ikke? Hvordan var det at være med til dyrlægen i dag? Sofia, hvad gjorde dyrlægen ved Carla? Kan I huske, hvad dyrlægen gjorde? Nej. Kan du? Nej. Nå, han tog temperaturen. Ikke? Og mærkede den på halsen og så, om der var en vips inde i munden på Carla, ikke? Og han vejede Carla. Var det ikke 2,3 kilo? Ja.